Julen den nærmer sig med hastige skridt, og I sidder måske allerede nu og overvejer, hvad skal I gøre for jeres kunder herop til julen. Jeg vil godt prøve at give mit bud på en julekalender, som der er lidt anderledes end det, man plejer at se. Vi har efterhånden udviklet mere end 450 mobilkampagner, og vi har vores egen CMS-systemer, så vi har ret god erfaring i det med at bruge mobilen som et taktisk medie. Og i forhold til den her julekalender, jamen så er vores primære mål, hvis vi skal hjælpe jer, det vil være at sige, hvordan kan vi bruge det til at lave nogle permissions til jeres nyhedsbrev, og hvordan kan vi bruge det til at skabe trafik til jeres website, eller til jeres mobilsite, eller ned til en fysisk butik, og så selvfølgelig bare generelt bruge det som en loyalitetsskabende aktivitet herop til jul. Vores julekalender, den har vi udviklet, så det foregår som sådan en instant win. Så det vil sige, at brugerne skal komme ind fra 1. til 24. december hver eneste dag, og så skal de med det samme kunne se, om de vinder. Så det, man rent faktisk gør, nu har jeg taget et eksempel her med Wave Shopping Center, det er, at der er et gavekort, man kan vinde hver eneste dag, så man kommer ind på site, og så for at man kan deltage, så indtaster man sit mobil eller sit mail, og så man tilmelder sig jeres nyhedsbrev, og så trykker man bare se, om du har vundet. Og så kommer man ind her, i det her tilfælde, du vandt desværre ikke, så er det sådan en god idé at have en hovedpræmie, så alle dem, som der deltager, de er med i konkurrencen om eksempelvis en iPhone 6. Men hvis nu man vinder, så kommer man ind, tillykke, du har vundet, og så kan I som virksomhed vælge, om brugeren skal have en mobil værdikupon, som de kan gå ned og vise, eller de skal indtaste deres data, så I sender det til dem. Når de har været inde her hver dag, så vil vi godt prøve at trække dem videre. Så derfor har vi sådan fokus på at trække dem videre til jeres website eller mobilsite eller ned på Facebook eller LinkedIn, eller hvor I nu godt vil have dem hen. Det, som der er vigtigt, det er, at de skal jo gemme den her nede på deres homescreen, så de har et ikon hernede. Så hver dag, der skal de bare trykke én gang, og så kommer de med det samme ind og ser, om de vinder. Det, vi så har mulighed for at gøre, det er, inden de ser, om de vinder, så bliver de eksponeret for et tilbud for jer. Så det kan være dagens tilbud, en kaffekande, eller hvad I nu godt vil kommunikere. Men på den måde, så får I 24 budskaber ud i hele december måned. Vi har også lavet den her løsning af responsive, så den selvfølgelig passer til desktop, og den passer til tablet. Så lige meget hvor brugerne kommer ind fra, så kan de deltage i den her julekalender. Det her med at gemme det på sin homescreen, ligesom en applikation, det er ikke lige alle, der ved det. Men hvis man sidder på en iPhone, nu vil jeg bare vise det her fra Danland, så kan vi lave, der popper sådan en her op, der viser, hvordan man gør. Så trykker man hernede, så siger man føj til hjemmeskærm, og så ligger det herinde, og så er det bare et tryk, så kommer du ind på julekalenderen. Der er lidt forskel på, om man sidder på en iPhone eller en Android, så det vi også gør, når man kommer ind på julekalenderen, det er, at vi har lavet en film, som der viser, hvor nemt man gemmer et mobiltelefon på sin homescreen, så den sørger vi selvfølgelig også for at have herinde, så det er nemt for brugerne at komme i gang. Vores system, det er ret nemt. Vi har et CMS-system. Her der får du selv adgang, og du kan gå ind og ændre i, hvor mange præmier skal der være, hvad skal sandsynligt være for at vinde. Alle de her ting kan du selv ændre her. Og det er også, hvis du ønsker at beholde den her løsning, efter julekalenderen er slut, så er der mulighed for, at du via vores CMS-system nemt kan ændre, skifte billede, hvor mange vinder skal der være, hvad skal præmien være, og så har du en helt ny kampagne, uden det koster andet end CMS-adgang per måned. Det kommer jeg lige tilbage til. Når nu vi snakker lancering, det er jo vigtigt, at I kommer ud med det her på den rette måde, og det er noget det, vi også godt vil give god råd til, så I får bedste succes med den her julekalender. I skal selvfølgelig starte med at gå ind på jeres website. Der skal I selvfølgelig sørge for at markedsføre det derinde. I skal bruge det, hvis I er på Facebook, så har I mulighed for at lave nogle opslag hver eneste dag, og sige, gå ind og tjekke, om du vinder med det samme. Hvis I bruger nyhedsbrev, skal I selvfølgelig have det med her. Der er også mulighed for, at man i vores system at I kan sende sms'er ud, så I kan spørge brugerne, om de vil have en sms-reminder hver eneste dag. Så på den måde så kan jeg få en sms, husk at gå ind og se, om du har vundet med det samme, og så trykker jeg ind, og så kan jeg med det samme se, om jeg har vundet. Har I lyst til at høre mere om, hvordan I kan lave den her julekalender, så er I velkommen til at kontakte mig, så kan vi sætte et møde op, eller vi kan tage en snak via mobilen.